What's up, YouTube? Og jeg er tilbage igen. Og jeg ved godt, der er gået rigtig lang tid før jeg vil. Og jeg vil selvfølgelig gøre alt, hvad jeg kan for at gøre det igen. Så... Men jeg synes, jeg synes, det er Victor Hamsøj ud. Ja, Bokkervild, han er rigtig god til det. Eller han spiller Battlefield, han spiller mere, han spiller. Hvad spiller mere? Der er 2 Minecraft, han lige begyndt på. Ja. Jeg synes, det er rigtig godt ud. Jeg skal også. Jeg kommer til at spørge. Jeg vil sige, det er meget godt, så jeg ved godt hvorfor. Det er nok en lille... Jeg vil ikke sige, det er et update, men bare lige meget jeg koldt på fordi jeg vil give til at oh my god, det er så skældende. Og hvorfor er du stoppet med YouTube, oh my god? Eller bare stået helt på drugs, og så ikke gider mere, eller... Bare helt på videomusik. Det er langt på YouTube. Og hvis når Victor han får helt en gamer, har vi planer om at lave en kanal sammen med William, nu forstår ham. Og vi stopper vores 2 kanaler, og så smager dem sammen. Jeg kan se. Det er lidt dumt. Jeg ved ikke. Hvis jeg ikke undrer, hvorfor jeg er gået, det fordi jeg kan ikke se det. Altså, det er fordi jeg kan se det der video. Helt vildt. Aftener, nu ved jeg til fodtræning og team skal jeg til fodtræning, det er helt vildt. Det er simpelthen ikke noget. Så, men jeg skal lige... Altså, den episode var ved mig med hold 3, altså. Det er det der for. Og det hele skal vi gøre. Bagefter 3 gange, så jeg har startet det i rigtig langt. Jeg har startet det. 3 uger, tror jeg. Jeg har magt til at lave gameplay med det. Det er ikke. Så. 1, 2, 3. Men jeg ved godt, der har været, jeg har sagt før, meget stille, det er der også en grund til at være, fordi jeg har ikke magtet simpelthen at lave noget lige nu. Jeg ved ikke, så jeg har noget med. Og jeg synes sikkert helt godt ud at tjekke Victor ind, det jeg vil meget gerne anbefale at gøre det. Så vil jeg tage alle svært. Men når jeg bliver meget kendt, så vil jeg starte min server, og jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke kan downloade maps med det holder sig det er en start på custom start på custom map, der hedder Lost Potatoes 1, 2, og så jeg kommer lidt med Victor jeg vi må lige skrive på sådan, at skrue lige lidt mere af. Det er sådan, så med mig. Og det er et højt. Det er meget sådan der. Og hvis nogen følger mig på Facebook, hvis nogen ved, jeg hedder der, og vi får ret, så ser jeg spændende, så ser jeg jeg får cash på sådan der. Det er smukt, så gik jeg skolen på, og den kan jeg sådan der. Jeg tror jeg så sådan noget, eller så der. Jeg ved den her. Så hvad det var. Men så må jeg så gå på. Det er jo uklokker sådan herude. Nu nyt ting, der får jeg stå her. Og hvad for jeg? Så der. Okay, her så vil jeg kunne bygge mit hus op her. Det var så i 1, 2, 3, det var 1, 2, 3.
Har jeg den faktisk. Der. Og så kan vi have forstået bare faktisk. Fordi så jeg faktisk gør sådan god pensel. Ups, det må man ikke gøre. Skovle bare. Jeg ved. Skovle der. Ja, ja. Jag vet inte, jag har bara, jag gillar bara på mig, så. Jag gillar bara vad han läser det. Nej, men nu tror jeg bare så her. Det er bare i første episode, men der er lidt her. Så ha' det godt. Ses igen. Hej. Jeg er Rasmus. Og hvad er vi? Så ha' det godt. Hej.